Alright, alle sammen velkommen til en ny episode af Det Kommer An På. Tusind tak, fordi I har tunet ind her på podcasten endnu en mandag. Jeg sætter stor pris på jer, der følger med. Og jeg ved, jeg har nævnt for jer nogle gange, at vi snart skal have en gæst med. Og som jeg nævnte i sidste podcast, så starter der en ny personlig træner hernede. Det er Oliver Marker, som er en tidligere klient hos mig, som jeg har kendt i et par eller tre år efterhånden. Og han begynder hernede officielt fra den 1. december i mit træningslokal hernede i MNP Training Club. Og det vil være ham, der gæster podcasten inden længe. Vi skal sådan set bare lige have fundet ud af planlægningen omkring det. Så det bliver super spændende at have endnu en ny kollega hernede. Jeg sidder jo hernede til daglig i mit træningscenter sammen med Anton og Mathias fra Naturlig Atlet. De har kontoret herinde og deler det sammen med mig og træner sammen med mig til hverdag som buddies. Så det bliver fint også at få en kollega ud på gulvet til personlig træning. Så Oliver Marker kommer til at gæste podcasten meget, meget snart. Derudover skal vi også snart have nogle af de gamle gæster tilbage. Men der er sat med mange ting at se til med træningscenter. Så det er lige med at finde tiden til at få overskuddet, for den sags skyld, til at få inviteret folk ind og tage en sludder for en sladder med dem omkring det, vi alle sammen elsker, nemlig træning. Som altid, så vil jeg bare lige lynhurtigt give et lille plug til mit powerbuilding-program, hvis du godt kunne tænke dig at blive større og stærkere, især i squat, bænk, dødløft. Hvis du signer op i dag, så kan du starte hver evig eneste mandag og hoppe på programmet. Det er et ongoing program, det vil sige, at det ikke er et program, der tager 1, 2, 3, 4 måneder. Det er et program, hvor der hver måned vil komme et nyt program, således at du kan følge et struktureret program og altid sørge for, at der er forhåbentlig progression i din træning. Og hvis der ikke skulle være det, så er jeg stadigvæk i den funktion som coach derinde. Så hvis der er noget, du er i tvivl om, så kan du altid skrive til mig ind i appen. Så ja, gå ind og tjek ud på min hjemmeside www.morgennp.dk. Og det jeg egentlig bare lige vil snakke lidt om i dag, det er lidt noget, jeg har snakket om før. Men jeg vil egentlig begrunde lidt brugen af og også definitionen af, hvad de her ting er. Der er nemlig det, vi kalder i træningsregi intensitetsteknikker og træningstermer. Og det, som det egentlig betyder, er egentlig bare, at vi har alle de her ord, såsom superset, dropsets, rest pause, my reps osv., som man måske har hørt blive smidt lidt rundt i træningsverdenen derude, hvis man følger med på internettet, og man måske ikke helt ved, hvad pokker det betyder. Og i dag vil jeg egentlig bare lige gennemgå dem, jeg bruger mest i min træning, og jeg bruger dem her mest, fordi det er dem, der oftest giver mest mening for dem, som har til mål at øge styrke og muskelmasse. Og jeg vil sige, at det, jeg bruger allermest, er supersets. Og jeg får simpelthen så mange spørgsmål. Jeg kan jo ikke rigtig forstå, at folk ikke bruger supersets. Jeg bruger det helt vildt meget. Og jeg ved ikke, om jeg bruger det mere end andre, men alt, jeg laver, næsten er supersettet. Og grunden til det er, at det er jo ofte ikke den samme. Det er ikke altid. For det første så er et supersæt to øvelser, der er lavet relativt hurtigt efter hinanden. Så det vil sige, at hvis vi tager en bænkpres og en pulldown og laver et supersæt af de to øvelser, så laver vi først et sæt af bænkpres. Så har vi måske lige 20-30 sekunder, så vi bruger på lige at falde lidt ned, men også at transportere os over til pulldownen for så at lave vores sæt derover, hvorefter vi tager en pause på måske en 2-3 minutter. Så det er ligesom et supersæt af to øvelser, hvor der er minimal pause imellem, eller i hvert fald relativt kort pause, men det er også to muskler, eller to øvelser, hvor at muskelgrupperne ikke er de samme. Så bare fordi vi laver et sæt bænkpres, hvis vi er forpustet fra det sæt bænkpres, jamen så lad os lige
få hjerterytmen en lille bitte smule ned, inden vi går i gang med pull-downen. Men det er ikke, fordi vores rygmuskler er blevet trætte, så det går ikke ud over præstationen på pull-downen. Og det er sådan set det vigtige ved de her type supersæt. Fordi at det eneste formål, et supersæt af bænkpres og pull-down har, det er egentlig bare at spare tid. Så i stedet for, at man kører sine 3-4 sæt bænkpres for sig selv, efterfulgt af 3-4 sæt pull-downs efterfølgende, jamen så kan man supersætte dem på den her måde og nå lidt mere på kortere tid. For selvom vi godt kan lide at træne, så vil luften også rende ud af ballonen på et eller andet tidspunkt, og vi vil blive trættere og trættere, og derved præstere dårligere og dårligere. Så på den her måde kan vi ligesom holde træningssessionen til en vis længde, uden at gå på kompromis med præstationen. Fordi vi bliver nødt til at værne omkring, hvor godt vi præsterer, fordi det er i sidste ende det, som giver os progressiv overload, når alt kommer til alt. Og med det mener jeg, at når man ikke præsterer godt, jamen så er det jo sværere at lave progressiv overload, altså tage en gentagelse mere eller tage mere vægt. Så derfor bliver man nødt til at værne lidt omkring det her med at præstere godt. Så den hovedsagelige grund til at lave et supersæt af to forskellige øvelser, der træner to forskellige muskelgrupper, er at spare tid. Hvis man ikke har... Det betyder egentlig også, at man ikke behøver at lave det supersæt, man kan sagtens. Hvis der bliver angivet et supersæt af bænkpres og pull-down, så er det ikke, fordi man behøver at lave det supersæt nødvendigvis. Hvis man har altid i verden, hvis det eneste, man skal det er at træne, jamen så kunne man sagtens bare lave sin bænkpres til at starte med alle 3 eller 4 sæt, og efterfølgende lave sin 3 eller 4 sæt pull-down. Så er der også et supersæt, hvor vi laver et supersæt af to øvelser, der træner den samme muskelgruppe. Og grunden til det kunne være, at hvis jeg gør det, så vil det typisk være to øvelser, der træner den samme muskel i to forskellige muskellængder. Så det kunne være for bicepsen, kunne det være en incline curl og en spider curl. Så her træner vi både bicepsen i det, vi kalder det forlængede stadie, det betyder egentlig bare, at musklen strækker rigtig meget. Der er stort fokus på strækket af musklen. Spider curlen træner bicepsen i det forkortede stadie og har mere fokus på den krampende sensation. Så det kan være for at udtrætte musklen 100%. Det vil ikke være det, der fylder mest af min biceps træning, for det kan være svært at lave progression på, men det kan være en fed måde at inkorporere for at få noget mere biceps volume, hvis man skulle for eksempel have enten synes armtræning kedelig, eller hvis man har arme som weak point og skal øge volumen. Så det er ligesom måde at tage bicepsen til failure i to forskellige muskellængder. Men derudover så er det med at træne eller lave et supersæt af den samme muskelgruppe noget jeg gør relativt sjældent. Derudover så har vi også trisets, som er tre øvelser, der er supersættet. Så har vi giantsets, som er fire øvelser, eller mere, der er lavet i en form for cirkeltræning, kan man godt kalde det. Det er meget sjældent, jeg bruger det, men det sker. Tricep sker, giant set sker, altså yderst sjældent. Jeg tror ikke, jeg har lavet giant set til en klient i år, så sjældent sker det. Derudover så er der en intensitetsteknik, som hedder MyoReps, som jeg også bruger relativt meget. Og MyoReps har jeg snakket om på podcasten her før, på mine sociale medier generelt, for jeg synes, at det er et genialt værktøj. Det er et genialt værktøj til at øge volumen til en given muskelgruppe på meget, meget kort tid. Lynhurtigt. MyoReps er egentlig fire sæt, lavet på cirka 2 minutter. Så det første sæt, det kalder man et aktiveringssæt, der finder vi en vægt, lad os tage en bicep curl, vi finder en vægt, vi kan tage 15-20 gange og ramme en rier 1-0 inden for de 15-20 reps.
efter det første sæt, så holder vi 15 sekunders pause, inden vi tager det sæt nummer 2. Og i sæt nummer 2, der kører vi ikke efter nogen bestemte gentagelser, der kører vi efter en rier. Og der kører vi altså efter en rier 1-0. Når vi har kørt det og ramt det, det gør vi måske ved et sted mellem 7 og 10 gentagelser, jamen så holder vi 15 sekunders pause mere, så går vi i gang med tredje sæt, som også er en rier 1-0, kører der, holder 15 sekunders pause og kører det sidste sæt, som er det fjerde sæt, og kører der til absolut failure. Det tager vitterligt 2 minutter, og så har du lavet 4 sæt. Ideen med det er, at vi kommer hurtigere til de effektive gentagelser på de 3 sæt, så når vi kører med en lav load, så når vi kører sæt af 15-20, så er det først de sidste 5 gentagelser, som egentlig brænder, og som egentlig også er dem, der i virkeligheden giver noget. Og ved at holde så kort pause imellem hver sæt, jamen, der kommer du meget hurtigere til de effektive reps, og derfor kan du klappe 4 sæts volume af relativt hurtigt. Det er en intensitetsting, ikke, som jeg kun bruger på enkeltleds øvelser. Og det betyder egentlig bare, at en bicep curl, en chest fly, en lat pullover, en leg extension, en leg curl, alt hvor det kun er et led, vi kan også kalde det en isolationsøvelse, men alt hvor det er et led, som bevæger sig, er ligesom de øvelser, som jeg bruger det i. Fordi det er ekstremt hårdt, det er mange reps, og det er noget, vi gerne vil gøre til en specifik muskelgruppe. Så derfor at gøre det i en squat vil være total overkill, fordi at vi vil få en større systemisk fatigue, som betyder egentlig bare, at det hele kroppen, der bliver træt, og det er ikke nødvendigvis bare vores forlår, som vi måske prøver at træne i squatten, som bliver træt. Derfor er en leg extension meget mere specifik, men også meget mere sikker at gøre det i. Og siden det kun tager 2 minutter, så hvis du skal tilføje, hvis du har kørt, lad os sige det til forlår, lad os sige det leg extension eller lignende, jamen, hvis du bruger rigtig lang tid på, hvis du kører et powerbuilding setup for eksempel, jamen, så har du måske brugt lang tid på at squatte, du har brugt lang tid på at dødløfte, og du har måske lavet nogle split squatter, og du skal lige have noget ekstra volumen til din forlår, jamen så kan det være en idé, i stedet for at vi skal tage 3-4 sæt forlår i leg extension, efter vi har lavet squat, dødløft, split squats, leg curls osv., jamen så er det super hurtigt, ligesom bare at smide det ind som myo reps til sidst i sessionen. På den måde, så forlænger du ikke sessionens varighed særlig meget, men du får stadigvæk det samme ud af det. Så derfor bruger jeg meget myo reps til ligesom at lægge nogle ting ind i sessionen, som ikke tager længere tid, men som vi stadigvæk kan få noget ud af det. Fun fact. Jeg lige inden corona havde jeg faktisk en australsk coach. Han hedder Jacob Skeppes. Fucking nice dude. Og rigtig, rigtig meget af min træning var faktisk myo reps. Så jeg havde måske på en pulldag, kunne jeg godt have 3 øvelser, der var myo reps. Og det vil sige, at mine træninger tog altså max 45 minutter. Og det var meget bodybuilding-agtigt. Det vil sige, der var ikke så mange tunge løft. Så derfor i sig selv tog sessionen ikke sådan vanvittig lang tid. Men jeg tror, det var 3 øvelser, jeg havde, som var myo reps, hvilket var ret meget, hvis jeg selv skal sige det. Og gjorde virkelig, at træningen ikke tog så lang tid, to be honest. Så den sidste, som jeg bruger, er drop sets. Og drop sets er, synes jeg, et relativt misforstået koncept. Så når jeg bruger drop set, så er det, hvis en klient eller mig selv har behov for at tilføje 1 eller 2 sæt til en given muskelgruppe, men der er ingen, hvis det kun skal 1 sæt mere, jamen så kan vi smide et sæt mere på en øvelse, de i forvejen laver.
hvis de skal have to sæt, så kan vi også smide enten et sæt på to øvelser, de allerede laver, eller to sæt på en øvelse, de allerede laver. Når det er ens to sæt, så giver det ikke mening at give dem en ekstra øvelse, for eksempel. Så, hvis der nu allerede er fire sæt på alle øvelser, de har til at give en muskelgruppe, så er det måske meget at give dem 5-6 sæt på en øvelse. I stedet, så kan jeg finde på at sætte dropset ind igen på en øvelse, lidt ligesom myoreps, altså enkeltledsøvelser, isolationsøvelser, fordi det er mere sikkert og mere specifikt, da det kun er den ene muskelgruppe, jeg gerne vil give den her volumen. Og et dropset vil så være tælle som to ekstra sæt, hvis vi laver to drops. Så hvis vi har tre sæt, hvor i det sidste sæt laver vi to dropsets, jamen så svarer det til, at den øvelse, der har vi lavet 5 working sets. Så det tæller som 5 sæt volumen. 5 gange sæt volumen. Og det vil egentlig bare, protokollen vil bare lyde, at vi skal køre til failure i det sidste sæt, reducere vægten således, at vi kan få den samme mængde gentagelser, som vi kunne, som der står, vi skal have i det almindelige sæt. Så hvis det er en leg extension, og vi skulle have 12-15 gentagelser, jamen så skal vi droppe vægten ned, efter vi har ramt failure, mellem 12-15 gentagelser, skal vi droppe vægten ned til noget, som vi efterfølgende efter en 10 sekunders pause, kan køre 12-15 gentagelser mere med. Så det er ikke så ofte, jeg bruger dropsets faktisk, men det er dog noget, jeg bruger. Og lige præcis myoreps og dropset er noget, som har med henblik på at øge muskelmassen. Så det handler det her om at øge sæt-volumen, give en given muskel mere opmærksomhed, mere kærlighed, fordi det måske er et weak point, fordi det måske har brug for det. Men jeg har ikke lyst til at lave sessionen længere, altså jeg vil ikke have, at den tager længere tid. Så det er sådan set de tre ting, jeg bruger allermest i min træning med klienter. Og grunden til, at jeg bruger dem, og I kan eksperimentere med dem selv. Grunden til, at jeg synes, at dropsets er et misforstået koncept, det er, at nogle gange så tror folk, det er bare noget, de skal gøre for at køre past failure, og de tænker slet ikke på, at det hver dropset, du laver, der tilføjer du yderligere fatigue på din krop. Så hvis du ikke har regnet den fatigue med i regnskabet af hele programmet, jamen, så kan du potentielt ødelægge din restitution, basically, hvis du ikke har tænkt over det. Så det er jo sådan set det. Der er også nogle træningsteknikker til styrke, som jeg kan komme ind på i en anden episode. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du lyttede med. Og så vil jeg minde om at gå ind på min hjemmeside, www.morten.np.dk, og læse mere om powerbuilding-programmet, hvis du godt kunne tænke dig at blive større og stærkere på samme tid, og komme ind i et fællesskab, hvor vi alle sammen har samme mål. Jeg vil stadigvæk fungere som coach, og gå ind og tjek det ud, og skriv, hvis du har nogle spørgsmål. Tusind tak, fordi du lyttede med. Vi ses i næste episode. Peace.